Kent, nu på sådan en rejsemesse som den her, så går man rundt og ser eksotiske rejsemål lige fra Afrika og Asien og rundt omkring den hvide verden. Men man kan også prøve at kigge lidt op nordpå. Sådan, der ligger Grønland og Island og Færøerne. Og nu står du her med Færøernes stand. Hvorfor skulle man tage til Færøerne? Jamen, det kan da godt være, at du har de her meget eksotiske destinationer rundt omkring dig, men jeg vil nok sige, at en af de mest eksotiske, du har, det er nok Færøerne. Og det er jo altså blot 2 timers flyvning fra kongeriget. Så en tur til Færøerne, og du har oplevelser for livet, det kan jeg sige dig. Men nu er det jo altså... det ser jo sådan barsk ud, og det ligger derude midt i Nordatlanten der, og du ved, vinden bider med ørerne og så videre. Men altså, hvad kan man opleve der? Jamen alt det, du nævner her, det er jo det, der gør det eksotisk. Færøerne er jo 18 små øer, som ligger langt ude i Atlanterhavet. Vi har et vejr, som er barsk, på den måde, at vi har kolde somre, men vi har milde vintre. Vi har meget sjældent frost. Vi har sjældent sne. Vi har den her golfstrøm, som ligger op omkring Færøerne og gør, at vi har det rimelig varmt hele året rundt. Så det betyder også, at Færøerne kan egentlig besøges hele året rundt. Okay. Vi har jo selvfølgelig, som mange andre destinationer, en højsæson. Den læner sig op på skolesommerferien, men et besøg i november måned kan være lige så varmt eller lige så koldt, som det er i juni. Så Færøerne bør eller kan besøges hele året rundt. Nu ved jeg ikke, kan man sådan sige, er det til et specielt folkefærd, der har vandrestøvler og vandrestaven og godt vil ud og gå i fjeldet, eller kan det også være sådan mere bymenneske, der bare vil ud og opleve noget? Kan man køre rundt og se tingene, eller skal man ud og gå rundt omkring? Nej, altså vi har mange vandrere, vi har mange fuglekendere, men vi har også dem, der tager til Færøerne, besøger Tórshavn, som er en miniput-hovedstad, som har alt, hvad en hovedstad skal byde på. Fantastiske spisesteder, et helt fantastisk eksotisk køkken, nordisk køkken. Vi har bygder, der er værd at besøge, og selvfølgelig er man iklædt med en bil, så kan man jo frit komme rundt på øerne. Afstanden er ikke så forfærdeligt store, det vil så sige, bevæger man sig fra hovedstaden til fjerneste sted, jamen det er jo ikke mere end knap 2 timers kørsel. Så alt er inden for rækkevidde, og jeg vil sige en 5-7 dages tur til Færøerne, så har du set det allermeste, hvis du ikke skal ned i dybden nogle steder, men du har et overordnet indtryk af, hvad Færøerne kan byde på. Okay. Hvad vil du sige, altså hvis man ikke har været der før og skal op og opleve det, så sådan en forlænget weekend, tage flyet op, og så tage et par dage, kommer du at se det hele, eller skal man tage familie med, er det for kærestepar, der tager op sammen, eller er det sådan, også velegnet til børnefamilien? Altså, man har i længere tid via flyselskabet kørt en kampagne, som hedder Get Together, og det er jo det her med, at de to, som får genfundet kærligheden, eller det der med at snakke sammen og hygge sig og opleve nogle ting sammen. Men den mest solgte pakke på Færøerne, det er en 7 nætter på Færøerne med 8 dages ophold. Du kommer i lufthavnen, der står en bil og venter på dig, og så kører du til overnatning af 4 forskellige steder, 4 forskellige øer. Det er den mest oplagte. Det vi forsøger nu, det er jo at udvide sæsonen. Det vil sige, at vi har nogle rigtig, rigtig gode priser på forlænget weekendophold uden for højsæsonen. Okay. Nu er det jo altid populært at sige, at du kan jo på en time opleve alle 4 sæsoner. Det lyder som, du og det er jo også ganske rigtigt, så det er, man må anbefale folk at tage tøj med til at kunne klæde sig. Fordi folk siger tit, skal jeg bare have en varm jakke med, men det er jo ikke engang nok, vel? Nej, altså du skal være påklædt til vejret, og du skal være forberedt på alt. Men jeg vil så sige, at vi har allerflest klager egentlig på vejret over folk, der er blevet fortalt, at de skal have regntøj og gummistøvler med, og det var slet ikke nødvendigt. Fordi vejret har nok et dårligere ry, end det egentlig er. Men du skal være forberedt på det, på hvad som helst, ikke? Hvad med færingerne, hvis nu man kommer ud i en lille bygd? Nogle veje ender jo sådan mere eller mindre i en bygd, og så må man så vende bilen der. Tilbage igen samme vej. Ja. Er færingerne gæstfrie? Kan man sådan snakke med dem, eller hvad? Færøerne er et reserveret folkefærd, men kommer du tæt på en færing, så har du en ven for livet. Og de vil utrolig gerne hjælpe dig med alting. Så du vil føle dig meget velkommen på Færøerne. Hvordan har det med? Altså os danskere, det er jo på en måde, det er jo med i rigsfællesskabet, men de har det fint med danskerne? Altså. De har det rigtig fint med danskerne. Og nu hører jeg jo også, at I skal til at flage den 25. juni, eller 25. april til vores flagdag, ja. Så det er vi glade for. Så der er endnu en grund at tage til Færøerne? Helt sikkert. Kig på flaget og undre jer over, hvorfor I ikke kender noget til Færøerne.
tage en tur til Færøerne. Lige til slut, der var jo noget med for et par år siden blev det kåret til den mest eksotiske øgruppe i verden af National Geographic. Og det var et dommerpanel af sagkyndige, som rejste rundt i hele verden, og Færøerne blev nummer 1 foran eksotiske steder som Hawaii og sådan nogle steder, så endnu en grund til at opleve Færøerne. Færøerne er en autentisk destination, hvor du stadigvæk oplever Færøerne, som Færøerne er. Det er ikke bygget op omkring noget som helst. Hvordan er prisniveauet der? Er det et dyrt sted? Det at rejse til Færøerne, det er ikke dyrt. Vores fødevarer ligger vil jeg tippe på en 10% over. De skal faktisk stoppe alt sammen. Det skal faktisk op, og sådan er det, men skal jeg sige, levemåden, det er nogenlunde det samme som i Danmark. Ja, men man kan kun opfordre folk, der ikke har været der, og sætte op. Ja. Det er jo svært at forklare, hvordan det er for dem at stå der. De skal prøve det, og vi ses på Færøerne.